Og vi starter med Krøjs, der spiller hjemmebane. Han sidder til venstre i billedet her. Krøjs, og så har vi til højre, har vi Ralle. Han er her. Lad os se her, den rigtige Ronaldo. Han er her. Han får bolden, han kan også mange færre. Han får loppet ind over Kaká. På Krøjs' fremragende futhold. Ronaldo her med et fremragende indlæg før. Lad os se, hvad han har til os nu. Og en god aflevering, så Pelé lige pludselig her på højre kanten. Og en god rullefem. Van Dijk, den vinder han stensikkert. Oksen ned bag i Bale. Han har et venstre ben. Pas nu på her. Nemlig den rigtige Ronaldo ud med. Han løber han rundt i tieren her. Men der kommer efter Pelé. En god rullefinder. Hvad så nu? Baglinjen. Endnu en rullefinder. Han bliver sendt. Nej. Hvem har han indenover? Han har Bale. Han har det Kanté, der står derinde. Han er ikke så stor, men kommer slet ikke udenom. Hans direkte modstander op på kanten. Men Robinson, han gør sig fri for spillet Neymar. Og så et... Et indlæg ind i skoen på Bales. Venstre skøjte, der lyner med det samme, men igen en fremragende redning. Der er noget af nogle keepere, vi får at se her til aften. Allerede, og så et indlæg på hjørnet. Aubameyang ligger ude på højre. Gullit med den. Gode typer her. Gullit, Ronaldo. En anden Ronaldo. Ronaldo, nej, Ronaldo. Der er mange Ronaldo. Den lander ude på læge, og så ligger den i rosen. Maldini her. Værsgo, Vieira overtager den. Vieira løber med den. Han finder, er det Pelé, der kommer herude på siden. Der er det Pelé, anføreren for Esbjerg. En rullefinte ind af, og så dubbe ind på Ronaldo. Og så går det ikke galt mere. Så ramte den rigtige Ronaldo. I stedet for Reus med den. Mister den hurtigt, Varane overtager den. Så er det ved at være tid. Vi er oppe på 1,5 ud af de to. Det vil sige, at vi er helst ikke tilbage mere i banen. Ferdinand afviser bare. Afviser, han siger, at du er nødt til at flytte dig. Og så er den der Krøjsiver en 2-0 sejr hjem. Og så er vi endelig tilbage her med kamp nummer 2 i runde 1 i dag. Det er altså Esbjerg mod Horsens, og som I kan se på skiltet, så er det altså Esbjerg, der har vundet deres første kamp 2-0. Det har han gjort i mange år. Messi her. Der var ellers plads måske til hans højre ben, men vælger at spille nu til højre i stedet for Messi med sit venstre ben. Nu i god stikning ind af Ronaldo. Og så er vi ikke i tvivl om, han har scoret i hvert fald. Den er flot, den aflevering. De Gea. Hvor skal han hente De Gea? Hazard. Ud til Cancelo. Og vi har ryddet op, for jeg ved ikke hvor 117. gang. Pogba med den, han kan også lave finter. Hazard, han kan skyde og drible. Han kan lave en hitflip. Kanté spiller en fremragende aflevering. Ned på kanten af buen på det store felt. Der får vi lige med igen. Ja, det kan godt være, at han er stor solkamel, men ikke så stor, han nåede at få bagdelen på den der, selvom det var tæt på. Og så står det 1-1. Der gør de nu op på 7, og deres anden sejr her i E-Superligaen kommer hjem her. Set over to kampe var der nok ikke rigtig så meget at komme med. Jeg synes, Esbjerg løber ganske fortjent med de 3 point.